Akker. Det er smart lavet. 1-0. Nikolaj Akker med mesterlig præcision her. Tager lige en hurtig vending. Sætter hele FC København forsvaret. Og det er fortjent. Det der, der kommer han! Der er selvsagt ikke nogen, der føler, at Remco Fanta Sharp. Han er livsfarlig, som er inde på i de her standardsituationer. Det er svært for ham. Det er Thyssen 1-0. First time var den. Selvfølgelig skulle det være ham, der fik lov til at lave målet og haft to blændende langskudsforsøg. Prøv at se her, gå op. Det kan godt være, at Sølvi Ottes kommer til at genere ham, men det er selvfølgelig en målmandsbold, den her. Sigurdsson får heller ikke rigtig hættet over. Vind i feltet sammen med mange andre. Der kommer godt op, det er 1-0, Brøndby. Støder til værs her. Kutson, hårdt udskilt mand, hen ad vejen i den her sæson. Amerikaneren, der bringer Brøndby foran med 1-0. Men den her er faktisk langt til undervejs. Og ikke så voldsomt skarpt slået, men kommer simpelthen i zoner. Nu har vi Dumic, det er godt spillet her. Thomas Rasmussen, de to indskifter, der arbejder sammen. Thomas Rasmussen, 2-1. Det er 4 lange og 7 brede, siden han sidst har scoret. Både med Dumic slår den ind, både med held og dygtighed for hans med. Og så han... Det er første halvleg, men ja, der skulle bare en lige så stor succes. Men her Thyssen, de kommer igen med Kinnock. Kinnock, og det er rammer en FCK spiller på vejen. Og den vælter ned over os nu fra... Men anden gang, han får den igen her. Ripost, aflevering for Sigurdsson, tror det er også. Det er de store spillere. Og en af dem ligger derovre, det er Gutsson 1-1. Den hårdt udskældte kaptajn fra Brøndby, som bare dukker op. Falder og giver egentlig plads til, at bolden går igennem for Jens Kryer Larsen. Kryer Larsen, der kommer han så Gutsson. Faktisk grænser. Men FCK, de har den her fysik, den power her. Ja, vi er altså en antipas, som får erobret bolden, selvom han er hårdt presset. Finder Mark Jensen i den! Så får han alligevel måske sagt farvel og tak til fansen her på Brøndby Stadion. Afskedskamp, og så gør han altså det, som han også havde en mulighed for at gøre i anden halvleg. At nok, som jeg mener, han skal have frispark på ja, den. Men, han skal måske have et frispark. Det er lille. Det er ikke stort nok til at blive dømt der. Har ikke scoret endnu. Argentineren, det gør han her. 1-0 til Brøndby. Sydsiden med mere. Bryder ud. 19-årige Risa Domisi. Szymanowski! Oi. Men hvilken detalje ser Szymanowski der? Det er altså en svær detalje med venstre skøjten ind. Det passer igen an til pas på bolden. Der er det McKinnock. Glimrende tur ellers af Quincy Antipas. Det er ikke overstået endnu. McKinnock flat! Oi. Det bliver startet af Antipas. Igen må vi også se her. Lidt passivt FCK's forsvar, for at sige det mildt. Mellberg står stille. Kommer skuddet fra Hassani. Det er meget godt sparket! Yeah! Fantastisk mål her af makedonske Hassani. Så... Der. Bang! Lige. Vinder mere. Lige nu der er det Antipas, der lægger til. Oh, yeah! Følg op på den, der er ikke offside. Det er... Spiller bredt med Antipas. Fortsætter selv ind i feltet. Antipas med plads. Et lumpspark. Han har prøvet det her før. Bare en light version. Domisi, den ligger godt, og det er tæt på, at netop Greco kommer ind. Opsamling af Daniel Akker. Det er Delaney, der får bolden væk i første omgang. Oha! Johan Larsson med et ordentligt drøn. Ikke offside! Martin Albrechtsen, den tidligere FCK-spiller, som var langt fra Akker. Ro på fra Kallenberg. Sparket, der rammer en 4-5 FCK og godt fuldt op, kommer ind i bolden. Ja, og Oscar Ballus, så vil han gerne have lidt bevægelse imellem Greco og Timo Pukki. Indlægger! David Bøjelsen og glimrende løb. Glimrende hovedstød af Timo Pukki. Ja, og hvis der er noget, der kan gøre cheftræner glad, så er det jo netop at melde ud. Vi skal have Bøjelsen, vi skal have Pukki, vi skal have dem til at løbe dybt. Vi tjek. Ah, det går! Og så Brøndbys baklinje, Johan Larsson ligger til højre. Det bliver en spark direkte! Jeg tror, den er inden. Men nu er den i hvert fald. Timo Pukki. Spørgsmålet er, om den er inden første gang. Den får selvfølgelig ekstra liv. Frisparksbolden fra tyskeren, fordi... Og den kan trods alt ikke gøre nok ved den tidligere Brøndby-keeper. Hvilket dommedagshug alligevel Hani Mukhtar. Altså, jeg troede jo ikke, han ville sparke på mål. Derudefra Mukhtar. Men med den fantastiske sparketeknik, han har. Ja, det er også muligt.
Og det er en mulighed. Stor mulighed. Petersen er stolt. Og så efterfølgende, så bliver der altså fuldt op på den. Og det er Clemens. Eller er det Krone? Jeg tror, det er den her. Jeg synes, fuldt fortjent af Brøndby kommer til at score her. Svend Krone, der har gået godt med sparker med venstre for den. Der står mest centralt derinde sammen med Arda Juri. Klima er selvfølgelig også på plads. Og der kommer Lander Fonsi. Brøndby, der er ikke noget offside flag eller noget som helst her. Han har ikke scoret hele sæsonen. Christian Nørgaard, men det er jo en meget passende lejlighed at gøre det. Og det kører vi ned. Han snyder Robin Olsen. Prøv at se her en gang. Nørgaard, der kommer han over det bagerste område. Robin Olsen tager et skridt ud. Nogle gange. Der kommer Pukke her ind foran. Selvfølgelig Bollesen og Tibling. Lægger den ind, og tager der åben mulighed. 1-0. Vilcek. Trækker lige. Afslutningen i splitsekunder, så er det altså godt sparket ind. Der er en gang Tibling med hælen. Larsen har spillet bolden ind. Tibling får den igen, og der slår han den så ind over. Den glider igennem. Seca kommer ikke på bolden, og det bliver... Det er en fin aflevering, Tibling. Kunne vi fat i bolden? Vi er maskerne, Kamil Vilcek er det. Der får udlignet for Grundby med et kvarter igen, og dermed så har vi gang ind. Blinde, og så alligevel ikke. Han ved, hvem der kunne ligge derinde. Det er Vilcek. Arne Mukhtar. Sparker til den der, det glimper det spark. Og sikke en afslutning. Vi får på det her opgør bedst, som jeg sidder og talte om. Detaljer fra statistik. Det er det i hvert fald. Sådan skal det bare gøres. Stefan Andersen der op. Det er skidt. Det er to midterforsvar hos FC København her, hvor Mukhtar får den. Og det er 1-0. Der er ikke offside, selvom Brøndby appellerer. Så står han altså til igen. Den her. Den igen. Her kommer den, og vi kan ikke se så meget på vores skærm, desværre. Ja, også fordi der er meget rød lige nu. Ja, men her bliver den altså spillet ind. Ja, ja. Så der finder vi Tjek. Kersek, der igen forsøger at finde en position. Bare bruger overfor ham. Afslutning. Og det er selvmål. Udlignet er Andrea Tjek. Det er en mulighed, der er ikke rigtig. Spillet af Vilcek. Godt bevæget. Godt bevæget af Ertjek. Kersek. Og så Midtjylland lige nu. Jeg tror ned og hen væk. Vilcek forsøger at hætte den ind til Mukhtar. Der er ikke offside. Og så står det 1-0 til hjemmeholdet fra Brøndby. Der bliver den clearet dårligt, Robert Skov. Der bliver den hættet op. Der er ikke offside. Det mener Vilcek. Ja, men Mukhtar dukker op i ryg. Roman mand på hver side. Det giver ham problemer. Store problemer her, hvor det er Hedlund igen. Godt lagt til rette, så bliver det 1-0. Det gør det nemlig. Tibling. Den nye mand i opstillingen, som sikrer Brøndby en kant. Rundt selvfølgelig. Lidt en panikhandling, ikke? Men det er godt presspil. Det er godt spillet af Brøndby, det må man sige. Og i vores optakt, altså når man spiller ud fra forsvar, så sæt den omstilling, som de gør her i Brøndby. Her er det Hedlund, der kommer ind i feltet. Kan han komme forbi her, så kan han afslutte. Det kan han, banker Brøndby foran med 1-0 her. 5 minutter og 28 sekunder er gået helt præcist. Her, Mukhtar lægger tilbage. Radosevic. Dejlig aflevering ud til Hedlund, der har placeret sig bredt. Tager trækket ind her forbi Nelson og banker den op i net. Vi går til den. Jeg kan godt lide den måde, som han gør det på, Jørgen Laugbjerg og Mukhtar. Skæv aflevering. Jeg tror, det var Stage, der lige smed den her til Hedlund. Vilcek går på ydersiden af ham. Skaber måske lidt forvirring. Der er offside mod Vilcek, men det bliver ikke dømt. 2-0 Brøndby. Jeg synes, der var... Kassen. Mål alene i ligaen. Og så har han fået sin lille mor ordentligt på plads her, hvor Maxø modtager. Der kommer den, ja. Det gør den nemlig. Vilcek med sin anden scoring i den her kamp. Det er lidt sjovt. Det her, det er jo noget, man har talt om. Det er sådan her, vi skal gøre det. Bolden bliver lagt ind over, hættet væk af Per Bengtsson. Sparker first timer. Og Rostad Vilcek finder Hedlund på venstre kanten. Tipper den ind i Hedlund, der overligger Kamil Vilcek 1-0 til Brøndby. Det er lidt af en blunder og lidt af en genistreg af Simon Hedlunds umarkeret helt over i bagrummet. En meter eller halvanden for stolpen altså. 1-0 til Brøndby, og det er 16. sæson. Selvfølgelig er fem mand i det bedste forsvar nu hos FC København. Den der kommer ikke til at ligge godt nok, og den bliver tippet, og der kommer udlægningen. Ure. Der havde den på træværket for lidt siden. Får det til at eksplodere her.
rose uger for det her. Bolden bliver spillet igennem, der bliver den lagt tilbage til Bjelland med højre fod, alt for kort, og uger løber ikke. Det er også godt, den der Ollian bliver godt lagt til rette videre, og det er udlændingen fremragende. Og det er den ægte Brøndbymand, der gør det her. Har været meget øjenfaldende og et fremragende tempereret skud her. Han ved lige præcis, hvor han skal den hen. Selvom det er et par hårde kampe at starte med OB på udebane, Brøndby på hjemmebane. Ja, der kan komme noget her! Og det gør der! De napper det hele, Brøndby. Sådan Uhre endnu en gang matchvinder, eller i hvert fald manden, der scorer mod FC København. Det var han også for ikke så forfærdeligt længe siden. Afslutningen, så er det altså rigtig stærk center forward arbejde af Uhre.